Hej, i dag skal vi have anden del af klovnepolka med. Jeg spiller lige hele klovnepolka for dig. Så vi skal have de to sidste linjer med i dag. Og den tredje linje er det så, vi tager nu her. Den er en trappe op fra 0 af og op til den lave anden finger af det op på E-streng. Og så er den ned til 0 igen. Så trappe op og trappe ned. Og her skal du bruge det, vi kalder staccato-strøg, det er de her med mellemrum imellem. Jeg kalder dem også prikkestrøg. Her hvor nedstrøget ligesom er et fald, og opstrøget er ligesom et skub. Så fald og skub. Fald og skub. Og læg mærke til, at jeg placerer buen lige midt imellem gribebrættet og stål her. Og også midt på buen, det er her, jeg får den bedste klang, og selve strøget kommer ned fra albueledet i buehånden. Sådan her. Så jeg vil nu vise dig, hvad fingrene gør. De siger på A, første, eller 0, 1, 2, 3, over på E, første, og den lave glider lige ned over førstefingeren. Og så går det nedad igen. 3A. Og nu kommer der også et boldestrøg her ud fra A, hvor jeg så skal overlande på E denne gang. De første to bolde i linje 1 og 2, det er der, hvor du kommer ud. Bolden kommer ud fra E, og du lander på A. Her er det omvendt. Her kommer du ud fra A og lander på E. Så jeg viser dig den igen. Og når du nu skal fra 0E over på 3A, så kan du jo bruge dit tredje fingerhop, hvis du er frisk og parat til det og har øvet det godt. Ellers så gør du bare det, at du lige sætter fingrene op, og så får du en lille bitte et øveophold lige der. Så vil det se sådan her ud. Et lille øveophold, du sætter fingrene på og buen efter. Bolden, og jeg lander på E. Og det her øveophold, det er helt okay at lave det. Når du har lavet det et stykke tid, så vil du begynde at kunne lave bevægelsen hurtigere og hurtigere, og så kan det også sagtens være, at fingrene næsten af sig selv begynder at lave det som et lille hop. Men før at vi skal hoppe, så skal vi kunne gå. Så kommer sidste linje. Fjerde linje, og den er også en trappe, og det er en lang trappe nedad helt op på 3E. Og her skal jeg først starte med gå-noderne, og så kommer der nogle løbe-noder. Men vi tager det først stille og roligt med gå-noder. 3, tredje finger, og så den høje anden finger. Og så skal jeg hoppe ned til den lave anden finger, og så første finger almindelig. Så det var fire forskellige toner i løbenoder og to strøg på hver af de her fire. Så først tredje fingeren, anden finger, og så hopper anden finger lav, første finger, og så kommer den her hurtige del af trappen, men nu tager jeg den lige slow motion. Den går fra E0 og ned til D0. Den siger 0A, tredje finger på A, 2, 1, 0. Tredje finger på D, 2, 1 og 0. Og her laver jeg også bolden til sidst og lander igen på D-streng. Og i det øjeblik, jeg lander, så stopper tonen. Og på den måde, så kan jeg selv stoppe.
tonen, altså stop melodien. Hvis jeg derimod bare lader den klinge her, så vil den klinge lang tid efter. Ved at lande, kan jeg kontrollere, hvornår den skal stoppe. Så vi laver også bolden her i sidste linje. Så nu vil jeg lige spille hele sidste linje for dig i sammenhæng. Først gå noget, og så løbe noget. Stadigvæk i lidt langsomt tempo. Jeg vil lige vise dig en lille sjov koldbøtte næsten, vi kan spille på violinen, som vi kan bruge i slutningen af anden linje. Her tager jeg opstrøg, og så putter jeg min første finger lav hernede på E-strengen, og så vil jeg glide op her. Og mens jeg glider op, så går buen i opstrøg, så den ser sådan her ud. Jeg viser dig lige igen. Buen i opstrøg. Og første fingeren starter helt nede fra sadlen. Så er det ligesom begge hænder, de møder hinanden her. Så i starten, så kan du lige holde fast i din violin her, og så øve det her med at glide her. Og man skal holde meget blødt med sin tommeltot, og ikke for stramt, fordi så er det svært at glide, men bare meget blødt med tommeltotten her. Sådan der. Og når du har øvet det lidt, hvor du holder violinen, så kan du prøve at sætte buen på, og husk at buen skal være opstrøg, sådan at fingrene eller hænderne møder hinanden her. Så er det bedre at styre sin violin og bue sammen. Så nu vil jeg spille hele stykket med den her lille koldbøtte. Langsomt, som du bliver bekendt med det, og dine fingre kender vejen, så vil du også kunne komme op i tempo.